Vidste du, at Middelhavet ligger lige midt i Aarhus? Hos Almesa kan du smage udsøgte specialiteter fra diverse køkkener i Middelhavslandene. Prøv for eksempel vores månedsmenu, der i denne måned består af laksechips, brasiliansk oksemørbra og klassisk creme brulé. Almesa, Frederiks Allé 59 i Aarhus. Book bord på 86 19 51 46 og almesa.dk.